til livet som... Gitte Borup, vil du tage Søren Ditlev Borup til ægtefælle? Ja. Den man forlorer. Jeg elsker dig, skat. Som du har kær. Som til livet, som til livet. Så mycket falskhet borde här. Ja, nu håber jeg bare, at han kommer hjem igen. Danske soldater mistede i går livet i Afghanistan. Hej, skat. Det er bare så ensomt. Det er ensomt, når vågner op i en seng, hvor der er plads til 2, men der kun er en person. Jeg er bare gået helt ned med fladet. Jeg græder meget. Jeg synes, jeg er blevet 5 år ældre. Skynd dig hjem til mig, skat.